Hej, jeg hedder Karina Bergmann, og jeg er folketingskandidat for Liberal Alliance København. I dag har jeg været ude og dele flyers ud på Nørrebro sammen med min kampagnegruppe. Bare sige, følg mig på de sociale medier, Facebook, Instagram, Twitter, og se hvordan det går med min kampagne. Og så håber jeg, du vil stemme på mig.